har den her gamle traktor, en masse Ferguson 25 fra 1947, som har stået i en lade i en ukendt årrække. Den ser meget beskidt ud og meget slidt ud, men jeg har givet den lidt olie og lidt vand og benzin. Jeg tjekker, der kommer benzin ned til karburatoren. Så nu skal jeg lige have et nyt batteri på, og så skal vi prøve at se, om den kan starte. Til alt held, så sidder nøglen i. Den sidder der. Den kan man dreje på, og så er der noget med, at der er et startgear. Der er noget, der lyser. Men hvordan man lige får den startet. Så min mistanke, det var det her gamle batteri, som jeg havde prøvet at lade på. Det har jeg skiftet ud med det her kæmpe batteri. Og så skal vi se, om jeg kan få... Sådan der. Og så må vi se, om vi kan... Så skal vi huske at åbne for benzinen. Her. Og så så sætter jeg mig herop, og så giver vi lidt strøm og måske lidt sukker, men lige se, om vi kan. Altså, der sker et eller andet, når man. Selv olietrykket virker. Tjek det her ud. Drejer nøglen. Så er der lys.